Om nogen ligger hos en mand på samme måde, som han ligger hos en kvinde, der har de begge øvet en vederstyggelighed. De skal lide døden. Fader vor, du som er i himlen, hellig vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Hej far. Det er den 8. september i dag, og jeg skal starte på skole i morgen på den nye skole. Jeg er lidt nervøs, men det går nok. Men jeg vil stadig bare håbe, at jeg bare kunne være blevet i København og sammen med dig, og jeg ikke behøvede at skifte. Og jeg håber bare, at vi ses igen snart, og at Gud passer på dig. Jeg savner dig, far, men... And the tears come streaming down your face. Vi beder for din far. Hej. Hej. Hvad så? Ikke så meget. Nå, hvordan går det med din far det? Okay. Jeg er virkelig ked af det, der skete. Det sker jo. Ja. Men jeg håber, at det helt går godt på den nye skole, og at du stadig kan komme her. Tak. Så jeg savner dig. Hej. Du ser ny ud. Jeg har aldrig set dig før her. Første skoledag. Ja, er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Jeg skal finde kontoret. Ja. Du kommer bare med mig. Okay, skal jeg nok hjælpe dig. Tak. Hej far. I dag har muligvis været en af de værste dage i mit liv. Skolen var bare lille og gammel, og det er sådan en rigtig skole, hvor alle kender alle. Og det lykkedes mig for vildt, ja. På den gode side, så lærte jeg en ny pige at kende, som var meget flink. Så bonus der. Ja. Jeg håber, du har det bedre, end jeg har. Din blå? Ja! Det vidste jeg godt nok ikke, men var den flot? Jeg synes, at vi skal se til dig og se den. Ja, lad os gøre det, fordi vi mangler slutningen. Prøv lige at se de der to. Hvad er det, de har gang i? Da helt op. Der er nogen der er glade for hinanden. Jeg tænker sådan, hun burde da ikke sådan måtte gøre det der. Hun går mod sin egen vej. Ja, det er men, lidt. ja, okay. Men sådan. Hej far. Det går rigtig godt for tiden. Skolen er blevet meget nemmere nu. Fordi Cecilia og jeg er blevet super gode venner, og det er helt fantastisk. Vi har det bare virkelig, virkelig godt sammen, og det er rigtig rart igen at have fundet en at kunne være så tæt med. Det med Johannes går til gengæld ikke lige så godt, som det har gået. Og Cecilia er også ved at blive sådan ret utryg og skeptisk over for menigheden.
at være med. Tid til at dræbe og tid til at leve. Tid til at sørge. When you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you want. Jeg kan ikke mere. Jeg er virkelig ked af, men der er bare sket så meget nyt i mit liv. Hvad er det, du hører? Nå, men jeg skal måske starte her. Ja, det er ikke langt fra, hvor du bor. Hej, hvad så? Hej. Hvem har vi det på? Nå, det er bare ikke menigheden. Fra menigheden? Ja. Okay. Jamen, jeg synes godt, at jeg ikke har set den før her, så... Nej, men de kommer også ind fra København, så Okay. det er ret langt væk. Det er lidt mærkeligt. Jamen, jeg synes også bare, at jeg har set dem, og sådan, det føles bare som om, de er efter mig for tiden. Ej, altså... Sådan, nogen, der overvåger eller agtigt. Ja, det er lidt klamt, men sikkert ikke. Ej, det er ret sikker på, at det ikke er. Hej Maria. Undskyld, jeg var sådan over for dig i dag, men det hele er bare blevet så underligt. I starten var det okay, men selvom du siger, at dem fra sekten, de ikke følger efter dig, så gør de det altså. Og du er bare ligeglad. Det virker som om, at du ikke ser, hvad der sker omkring dig. Se dig omkring. Se, hvad de gør. Den sekt, de styrer altså dit liv. Jeg kan ikke mere. Det er dem eller mig. Jeg er ked af det. Undskyld, Cecilie. Fly away. I'm stuck on the ground. So help me decide. Maria, hvad laver du her? Men Cecilie... Cecilie, hvor våger du at nævne hendes navn her? Men... Vi er alle Guds børn, og han tilgiver os. Men vi kan ikke tilgive det, du har gjort. Hvad? Jeg forstår ikke. Jeg har jo set jer sammen. Du bliver nødt til at vælge. De vil have mig til at... Jeg vil have mig til at vælge mellem en, jeg har kendt et halvt år, og noget, jeg har kendt hele mit liv. Hun må tage mig tilbage. Hun kan ikke... Vi kan jo ikke bare slutte sådan her. Love of mine, someday you will die, but I'll be close behind. They'll follow you into the dark, no blinding light or tunnels to gates of white, just our hands clasped so tight, waiting for the hint of a spark. If heaven and hell decide that they both are satisfied, and illuminate the nose on their vacancy signs. If there's no one beside you when your soul embarks, then I'll follow you into the dark. In Catholic school, as vicious as Roman rule, I got my knuckles bruised by a lady in black, and I held my tongue as she told